Så du skal lige grave den lidt ind i kom bare op. Ja, Peter, det gør du bare. Lige præcis. Det er bare så, man kan komme til hullet ind, ikke også? Man kan komme til kugler og brudt. Hold da kæft, det dækker meget, mand. Ja. Det er klart, kommer til at sidde der. Det er så her, så... Det bliver meget svært, så man kommer over der. Ja, flot. Så er det piger. Ja. Jo. Flot. Det er fint. Det er du så. Klar overalt. Ja. Laderen ud. Ja. Har du tændt? Det er meget noget, det går ikke det. Det er ikke helt let. Nej. Død, mand. Er der nok græsstrøg på nu? Altså, Eller skal det helt op i over? princippet. Så kan vi lige så godt begynde forfra. Har du lavet sådan en, hvor det så bare en træstamme, det er udfuldet? Ja, vi har faktisk 2 stående herude. 1 eller 2. Som virkelig, altså med størrelse som os? Ja. Hold da op. Ja. 2, 3, nu! Jamen jeg fik... Anna! Anna! På den her. Nej, vi kan bare trille den på den her. Ved I hvad? Det var smart. Så på. Hun er blevet lagt pænt ned, så har hun nok også fået nogle gravgaver med. Altså, Ja. Så skal du lukke munden. Man skal lukke munden på det. Det kunne være. En, 2, 3, træk! Godt. Jeg ser den af. 1, 2, 3, træk! Ja, træk. Det var meget, det gjorde det hele. Godt. En lille spor der. Det kan også se, det er der også tit i flint. Den der for eksempel. Hvorfor er der så mange forskellige lag? Er det bare sådan nogle... Men det er... altså man kan sige, sådan en flintsting her, den får mange sådan nogle små runde dutter. Kom nu, Peter! Ja! Så gør du noget selv. Det er dig, der stopper den. Fint, at bare tage 2, 3 mere. Jeg tror, det ikke skud. Skyttegrav. Det kunne det. Nej, jo da. Det var ikke særlig praktisk, fordi hvis man hælder vand i her, hvor det ude i vand. Ude i havet. Så... Om nu, Katrine, nej, kan I gøre det hurtigere? Nej, I skal ikke gøre det for hurtigt. Der er lige et kritisk punkt, når vi kommer op her. Under her, dem her. Så, Katrine. Der ligger et stykke endemørken derovre. Og brug begge hænder. Så kan vi bygge videre på den der op. Havde vi mere af det der kortstykke? Nå ja, vi har lavet en bronzehøj. Ja, vi har været døde. Ja. Og vi har også ligget nede i den kiste derovre. Vi starter ud med det med Kanave-kanalen, så lærer vi sådan om.
hvordan de byggede kanalen, og så skal vi selv prøve det, hvor vi havde en masse sand, og så skulle vi grave op og sådan nogle planker ude på siden, så sandet ikke brænder. Ja, jeg var med til at bygge Vestborg. Hvordan det så ud i gamle dage, hvordan de her borgere og beskyttelse og sådan noget. Det var meget mere spændende end at sidde og kigge i en bog oppe i skolen. Vi har bygget Kanhavekanalen i lille model og stor model. Og den lille model, mens vi byggede den, der fik vi rigtig meget at vide samtidig om, hvad der egentlig skete, og hvor stort det var, og hvor lange brædderne var og sådan noget. Det var faktisk rigtig sjovt. Det var rigtig sjovt at prøve at slå de der pløkker i, fordi at når de så har været dobbelt så store, så får man lidt en fornemmelse af, hvor hårdt det må have været at bygge sådan en stor kanal. Og den udenfor, det var meget sværere, end man lige regnede med. Men det var en rigtig sjov måde at få sådan historieundervisning på. Det var lidt anderledes, men det var rigtig sjovt.